Velkommen til denne video, hvor jeg vil kigge på min pandetab Zone Management og kigge på, hvordan vi kan bruge den til at styre vores projekt. Som I ser, så har jeg nogle forskellige zoner liggende. Den her, den vil jeg egentlig gerne slette, så den sletter jeg. Men de tre andre zoner, som jeg har liggende her, dem vil jeg selvfølgelig gerne have liggende. Så har jeg så mit grundområde, eller min analysezone, om man vil. Og det kunne være, at den vil jeg egentlig gerne, den ligger i den, der hedder zone 4. Og den vil jeg egentlig gerne have lavet sin egen zone til. Så jeg kan lave en, der hedder site. Og så højreklikker, og så siger jeg, hvad der nu er object to. Som I ser, så har I mulighed for at ændre farven. Lige hurtigt, hvad det er for en farve, det ændrer objekt har. Og selvfølgelig vil den farve ligesom slå igen, alt efter hvad for en visning, som I har her. Det er noget, jeg kommer tilbage til. Noget af det, når I får en model ind for f.eks. Revit eller et andet CAD-program, så vil der være en forfærdelig masse zoner her. Så der er det ret vigtigt, at man har en god struktur på det. Det samme laver man f.eks. et kamera view, så vil I se, at det kamera view, det vil ligge og genere ind i den. Så der er det en rigtig god idé at bygge for eksempel noget på views for. Og så simpelthen tage og lægge alle de objekter dernede. Det vil være sådan en god måde at starte på. Og der har I mulighed for at hide dem. I har mulighed for at fryse dem. Og forskellen på de her to ting, det er, at hvis den er hidet, så vil den stadigvæk være en del af modellen og indgå i f.eks. en termisk beregning, hvor hvis den er frosset, så vil det simpelthen fuldstændig slukket. Læg også mærke til det her termisk. Det er simpelthen, om den skal tælles med i den termiske beregning. Eventuelt er ikke så intelligent, så den kan forstå, at det kun er de flader, der omgiver volumen, som skal regnes med. Og det vil sige, at hvis du har for eksempel et floor herude, og det er en termisk zone, så vil du få et kæmpe overfladeareal, som vil generere varme til din termiske beregning. Men det er selvfølgelig noget, du kan sortere i, men det kan virke forvirrende, specielt hvis det er en af bygningerne her. Okay. Hvis vi nu siger, at du for eksempel vil lægge de her bygninger ned i deres egen gruppe, så får du simpelthen bare ved at markere dem sådan her. Det kan også være ved Shift, for eksempel. Det kan også være ved Ctrl A, markere dem alle sammen. Men i det her tilfælde lad os bare tage de her, og så lægger vi dem ned i en ny gruppe, der hedder for eksempel gruppe 01, og lad os tage den kontekst. Nu har jeg så mulighed for at styre den gruppe her, slukke den her gruppe på en gang, og simpelthen håndtere den. Jeg har også mulighed for at låse den gruppe, så vil det simpelthen ikke være muligt for mig at komme i kontakt med de objekter, der ligger der. Så det kan også være en måde at gøre det på, men det kan jo også være generende i nogle tilfælde. Så det er en måde at gøre det på. Jeg gør tit det, at når jeg får nogle forslag ind, og det viser jeg også i nogle af de videoer omkring sporten, der har jeg simpelthen det, der hedder forslag 1 og forslag 2 og så videre. Det vil sige, at jeg lynhurtigt kan styre og vise og holde styr på de forskellige designalternativer, jeg har lavet. Så alt andet lige en rigtig god ting. Og heroppe, der ligger de forskellige ikoner, som jeg har brug for. For eksempel en ny zone, det vil den komme til med hver gang jeg tegner, eller move object to, eller select object on, eller simpelthen gå ind og så sige, hvad er det for nogle objekter, der ligger lige præcis den her zone. Nu er det så en selve forslag, der er jo ikke nogen, men hvis vi siger den her, select object on, så vil den så vælge de objekter, der er der. Så det er en rigtig god måde at gøre det på. Den anden ting, der er her i Zone Management, det er selvfølgelig, at I ved at klikke hernede, kan komme ind, og så gå ind og sige,
jamen, hvad er det for nogle design, hvad der hedder, designforhold, der er for mælkezonen. Og hvis vi markerer alle zonerne, som jeg gør her, så vil de indstillinger, vi laver, gælde for alle de zoner, som jeg har markeret. Så det er sådan en lille måde at gøre det på, men desværre kan man ikke herindefra vælge, om det skal være en termisk zone eller ej. Det kan man simpelthen ikke gøre herude i funktionen. Om det er en fordel eller ej, det skal jeg ikke kunne se. Også herinde, der har I så mulighed for at tjekke, om volumen er genereret korrekt på lige præcis den zone, og lige nu foretage en ny beregning, hvis den ikke er. Så det var lidt omkring jeres zonemanagement, og jeg håber, I fik noget.